Vi får en melding om, at der er muligvis et tyveri i gang i en af vores brillebutikker. Når meldingen hedder i gang med en tyveri, så er det bare med at komme afsted. Tyvene skal ikke bruge mange sekunder eller minutter for at forsvinde i mængden. Jeg vender foran butikken. Min kollega har et rigtig godt udsyn ind til butikken, og det kunne faktisk godt ligne, at, at manden er ved at stjæle. Ja, det er fint. Vi må se på den, når han får lavet skift. Min kollega ser manden forlade butikken. Jeg har været umiddelbart plus. Så hvad siger du? Jeg snakker med en eksperiment fra butikken, og hun er ikke helt sikker, men hun mener, at der sætter dem på et par briller i lommen. Hun siger, hun tror, han har et par i lommen. Så nu følger lige efter fyren lidt, og så... men han har også et par sol. Hvad er det, han tager op der? Og nej, Nul, jeg tager kontakt. Han tager nogle solbriller op i lommen. Vel slut. Pludselig ser manden hive par briller op i lommen med klistermærker og larmer på. Hej. Hej. Det fortæller mig bare, at han måske er lidt enten høj eller skæv. Jeg har taget kontakt, og jeg har taget solbriller op i lommen. De der briller der. Du har taget min butik, ikke også? Det er ikke så godt. Okay, da. Og lad mig tilbake med. Ja, nej, du kan ikke bare lige lade tilbake nu. Okay. Altså, nu er jeg løbet kørt. Nej, selvfølgelig kan du ikke det. Altså, du har begået tyveri, og nu må du altså stå inden for det. Hvad? Løbet er kørt. Smid lige cigaretten engang. Hvad så er det? Det virker ikke, som om han ved, hvad der sker omkring ham. Nu skal vi tilbage til butikken. Og så skal de have deres briller tilbage. Og så skal vi lige kolde af polisen, ikke også? Hvad så er det? Vi skal lige ringe til politiet engang. Hvad så er det? Ja, det er godt. Kom her tilbage engang. Det gider ikke stå på tid på. Min kollega går tilbage til butikken for at finde priser, så vi kan ringe til politiet. Nå, nul tyveri bekræftet. Vi går tilbage til butikken. En mand tilbageholdt. Svensk herre. Slut. Ja, det er fint. Det er fint. We're gonna find out how much the glasses cost, and then we're gonna contact the police, okay? Okay. Han forstår godt, at vi er nødt til at ringe til politiet, og han har også indforstået med, at, at det er det, vi gør. Vil du komme med ham der med, eller? Måske. Hva? Kanskje. Jeg ved ikke. Min kollega har indfået prisen på de stjålne briller, så nu er vi klar til at ringe til politiet. How much is cost? Tool is around 2,800. 22,800. Det var sikkert helt forkert. Manden har stjålet briller for ca. 2.800 kroner. I go to prison? I don't know. My colleague is gonna call the police. Do you have your passport again? Yeah, I have. You give it to him. He's gonna ring the police, and then we're gonna find out. Okay? Manden tager det meget fint. Han er samarbejdsvillig, og han er meget nem at med at gøre. Nej, det er godt, vel? Han har det ikke godt. Manden virker ikke til at have det godt. Han har rødsprængte øjne, og så er han også tøjet beskidt. Det virker bare som om, han er på vildspor. Det er rigtig, rigtig svømt, den der fyr her, fordi han virker faktisk til at være en rigtig fin fyr. Okay. Vi venter kun 5 minutter, så kommer politiet, og det var lidt rimelig hurtigt, tænker jeg. Pæv fremme. Slut. Ladies. Jeg er lidt bedt. Da politiet kommer frem, der begynder vores tilbageholdte mand at sætte håret. Og det undrer mig selvfølgelig lidt, men så kan jeg godt lige skimte, at det nok er en kvinde betjent, der kommer gående der. I har set os, ikke? Nå, I var godt nok også hurtige, fordi vi har lige lagt på. Hallo. Det var en, it was not for os. Manden sætter håret forgæves, det gør han selvfølgelig, fordi de her betjente går faktisk videre. De skal slet ikke tale med os. De er på en anden sag. They didn't come for us. Hej. Nu står manden og falder lidt i søvn. Der går lidt tid, før vores betjente kommer. Listen. Ja. Er I okay? Og igen, så er det bare et tegn på, at han er... Han er lidt ubedøbt vand. Ja, you're a bit tired. I'm very tired. Okay. Jeg kender det. Ja, det er godt. Du er kender det. Det er bra. Det er bra. Det er, fordi så... nu orker jeg. Så du forventer med dumme to, okay? Nu hvor manden begynder at stå og sove lidt, så tænker jeg, at der ikke er behov for 3 vagter. Jeg har lagt dig sikkert. Ind der cigaret. Nej, det er ybehårligt. Hvad det hedder? Jeg skal ud. Men der er ingen grund til, at vi står 3. Manden står og falder i søvn hele tiden, så. Hvem er hun, der er prisbrydet? Nej, du var på anden sokken. Jeg kan godt forlade stedet nu. Der er rigeligt styr på den her sag her, så jeg kan sagtens rykke videre til noget helt andet.
Jeg går tilbage i rutinen, og Cordis kommer på tid for at snakke med manden. Så nu er vi selvfølgelig ekstra opmærksomme på, om han skulle komme tilbage, og det tror jeg bare er et spørgsmål om tid. Vi går ned ad gaden, mig og min kollega, og så spotter jeg en tidligere tur, vi har taget for et par dage siden. Og nej, nu er 0, patrulje 1 har plus på no-go. Tyv fra vores brilleshop på Købmagergade, han går muligvis i Kaufmann ved en slut. Han var inde og stjæle forleden i en af vores brilleforretninger. En svensk fyr, der nok ikke har så mange penge og lever lidt på gaden. Vi følger efter manden for at se, om han går ind i nogle af vores butikker, og om han eventuelt vil stjæle igen en dag. Vi vælger at gemme os ind i vores forretninger, så han ikke får øje på os. Det går ikke efter planen. Manden vælger at gå ind her, hvor vi er, så vi får rigtig, rigtig travlt. Vi skynder os bagerst i butikken for at komme væk, så han ikke ser os. Ja, det tager sig også de to færdige. Vi ved, at han har fingrene i en kasket. Om han har fået den med, så det ved vi ikke endnu. Vi er nødt til at følge efter ham, fordi at, vi er nødt til at se, om han går ind i nogle af vores andre butikker. Butikken kan bare ringe til os, hvis det viser sig, at han har stjålet kasketten. Vi vælger at følge efter ham her, fordi vi stadig afventer svar fra, om han har stjålet noget i den anden butik. Og desuden har han også en mistænkelig adfærd. Jeg giver ham lige lidt afstand. Jeg så lige, han kiggede tilbage mod alle vores andre patruljer før. Så hvis du lige gider holde lidt plus på ham, skift. Han går ind. Der går ikke ret lang tid, så går manden ind i en af vores butikker. Jeg stiller mig ind i Kaufmann og kigger. Jeg er overbevist om, at den her mand han tager noget, fordi han har stjålet et par dage forinden. Og han er desværre typen, som stjæler med arm og ben. Nu kommer ud og nikker på hovedet. Jamen, det bekræfter nu. Så vi tager bare fat i ham, når han kommer ud, og så kan vi jo lige afslutte det hurtigt, ikke? Forhåbentlig. Så. Der kommer han. Ja, tak. Vi lader ham lige gå lidt. Og nej, 0, han er forladt. Går retning zone 10. Nej, 0, patrulje 2 og 1 tager kontakt. Vent slut. Ej, skal vi lige snakke sammen igen? Vi tager kontakt til manden, og det foregår stille og roligt. Jeg havde heller ikke rigtig forventet andet. Sidst var der rigtig, rigtig samarbejdsvillig. Hvad så det? Du har stjålet igen. Hvad så det? Vi kan godt huske det fra i fredags. Også. Hvad? Hvorfor stjålet den igen? Hvad så det? Hapsi, hapsi! Oj, flot. Skal jo. Jeg lade dem ned tilbake der? Du skal lemne dem her på den her sten. Bare still den her. Han er igen rigtig høflig, og manden siger også undskyld med det samme. Så er det. Mandens lomme er fuld af chokoladebar, og de stammer jo helt sikkert ind på butikken. Ja, og mere. Nej, det er slut. Nej, kom. Det er svært, det er slut. Og jeg tror på dig, men jeg bliver nødt til at dobbelttjekke. Så. Jeg tænker, at manden har stjålet af nød. Manden stjæler drikkevarer og mad, og det er selvfølgelig rigtig synd for ham. Min kollega ringer polisen, ikke? Og så tager vi den derfra. Hvor meget har stjålet for? 65 kroner. 65 kroner? Ja, vanvittigt. Det kan godt være, at det virker som om, at vi gør rigtig meget ud af, at han har stjålet for 65 kroner. Men man skal bare huske, at for et par dage siden, der stjal han for næsten 3.000 kroner. Det er vores job at sørge for, at der ikke bliver stjålet noget fra vores butikker. Ja, men jeg må jo ikke for dig, men det kommer jo, men det er bare du, mange gange nu, ikke? Mange af gange er du rapser, ikke også? Det er simpelthen fornemt. Jamen tak, så lader vi ham gå nu her. Politiet de kommer ikke ud og snakker med dig den her gang. Vi laver en skriftlig anmeldelse på ham, og så lader vi ham gå. Ja. Jeg beder med udsigt, at det er for slåsigt at dele på mig. Ja, men lad være med det, ikke også? Hvad? Lad være med at komme den herind og stjæle. Ikke også? Godt. Du må gerne gå. Pas på dig selv. Han virker ked af situationen og står med tårer i øjnene. Så det er helt sikkert noget, der går ham på. Vil du se hele afsnittet, så tryk her. Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.